Her er en lille film fra Valpeområdet. Og i dag er døren gået op til den virkelige verden udenfor. Nu skal jeg se, om jeg kan få ud. Åh, oh, det var bare mig. Ja, det var bare mig. Det var bare mig. Og se lige, at vi er ude og se på verden. Var det ikke spændende? Var det ikke bare spændende? Skal I ikke med herud og kigge? Hva? Kommer I ikke med? Ja. Var det spændende, hva? Ja. Og møderne, de er også herude et eller andet sted. Jeg ved ikke, hvor de er henne. Jeg tror, de står nede ved lågen og holder øje med, om Asbjørn kommer med mere mad. Ja, du kan sige lyd, kan du? Ja, du kan da sige lyd. Kommer I ikke herud til mig? Og de har også spist noget mad. Ja, det har I. Kommer I? Er det lidt farligt herude? Hvad? Skal vi se, om vi kan kalde på møderne? Kommer I? Der kommer de. Det var godt. Det var Coco, der kom. Nej, undskyld. Det var Tusak, der kom først. Da. Hvad så? Hvad? Ja, hvad sker der? Kommer du også? Det var godt. Det var Coco. Ja. Det var godt. Kommer herhen. Ja, vi filmer børnene. Jamen, den her underlige en, det er bare et kamera. Det er bare et kamera. Han tænker, hvad er det, jeg prøver at angribe hendes børn med? Hæ? Og det er altså Tusak, som har kort pels, eller kortere pels lige nu. Hæ? Er det koldt? Hæ? Er det koldt? Ja, yeah, det er lidt koldt i dag. Det er det. Og de skal heller ikke blive ude. De er bare lige ude og kigge lidt. Ja. Åh, er det. Og her ved siden af, der står der faktisk en pensionshund. Ja. Og så nogle af vores egen hunde. Den røde, det er pensionshunden. Så valpene bliver også vant til at se og omgås andre hunde. Ikke sådan direkte, hvor de rører ved dem, fordi så kan vi risikere, at de store kommer til at træde på dem, eller gøre noget andet, der er irriterende. Men i hvert fald igennem hegnet, at de kan se og omgås dem lidt. Og vende sig til lidt underlig adfærd. Ikke? Hvad siger du? Vil du også være med?